car. Fast enough so we can fly away. We gotta make a decision. Live tonight or die this way. Det var lidt overdrevet, det der, vil jeg sige. Godmorgen alle sammen, og velkommen til en vlog. Vi skal i dag til Berlin med min efterskole, som er Rentals min efterskole. Vi skal sidde i bus i hvad, 8 timer? Ja. Det er Line Girl, og vi har fået Justin Bieber ind på værelset. Yay. Jeg skal lige ned i min seng, og jeg skal lige have noget ordentligt tøj på. Vi har lige fået vores elevtrøjer, som man kan se her. Line har sin på. Line B, film og tv. Det værste, jeg har overkøjet, seriøst. Prøv at se vores elevtrøjer. I kan lige prøve at se vores her bagpå. Se det der, det er mig. Brian. Din, den er der, Line Jensen. Nå, vi skal nu lige pakke det sidste her færdigt, og så skal vi egentlig bare stige afsted til Berlin. Ej, jeg er fucking træt. Velkommen til Lines blog. Anna er ude på toilettet. Klokken den er 07:17, og bussen den kører snart. Juppi! Vi skal op med vores kvarter, fordi at... Ja. Nu rejser vi. Ja. Farvel, 104! Ja, vi kører for det godt stykker. Jeg vil pose med Uffe. Hvad? Og blinke. Nej. Jeg savner dig de 3 timer, vi ved ikke. Jeg har også savnet dig rigtig meget. Men nu forholder det sig sådan, at nu skal vi ind og spise tysk mad. Skal vi spise på burgerskolen? Det er Cherry Active O2. Jeg skal have chips. Hvad skal du have? Chips. Fuck, hvor ser du grim ud. Du ligner en fiskehaj. Jeg er ordentligt god til at filme. De her vafler smager fucking godt. Nu taber du den der is der. Kun 3 timer tilbage. Det er mig, Anna Hesterhaug, i film og TV. Jeg vil ud og shoppe. Hej, skor. Nej. Nej, det er sådan nogle biler. Vi er kommet til vores hotel nu, og det er jo rigtig fedt. Det er sådan lige hurtigt et køjesenge. Det er rigtig fedt. Filmer du? Ja. Fuck, hvor smart. Farvel, verdensborger. Kan I hygge jer? Skal jeg filme TV? Er du på tager vi metroen? Til noget, vi bare er så lange. Jeg har jo også mascara på. Hvor skal vi hen? Jeg ved det fucking ikke. Har vi fundet vores nye venner derovre nu? Love you! Vi går ned ved metroen. Nu skal vi finde ud af, hvordan man kommer ind i dem. Hey Anna. Vi har købt billetter. Men altså!
en dårlig tur. Jeg hader Berlin. Det var ikke der skete der. Stop, Freddy. Skal vi ind og spise derinde på Billy Wilders? Det skal vi ikke, fordi det var dyrt. Swan, han har bare brokket sig hele vejen igennem. Så sætter han lige håret. Mækket! Min donut ser lidt mærkelig ud. Jeg kunne ikke lide donuts. Hvis jeg får 2.000, så går jeg ned på sporet. Okay, men så skal du også blive kørt ned. Nej, det gør hun ikke. Det gør hun ikke. Vi er kommet tilbage på hotellet efter en... Nu ligger vi her i vores senge, og vi skal til at i seng faktisk. Jeg har lige været i bad, som I nok godt kan se, fordi jeg har vort hår. Og her er Elise. Hej. Og vi har været ude at shoppe i dag, sådan at jeg har lige købt det forskellige, fordi at, ja, altså jeg har vist det til dem alle sammen, og de tror, jeg er syg i hovedet. Bare en lille smule. Lille, bitte, bitte. Jeg kan ikke lige finde ud af det her. Det her, det er Lines crib. Godnat alle sammen. Godnat. Godnat. Jeg slutter den lige, hvad skal kønne ind i dit hoved. Godmorgen. Okay. Filmmuseum i dag. Yuppie. Nu skal vi ned og have morgen nu. Yuppie. Make up. Der er en bus. Ud til first nibbles. Yeah. Yeah. Nu står vi her i lobbyen, og vi skal starte ud til Filmmuseet, tror jeg måske, og vi har lige fået juice også. Der er Formel 1 på skærmen. Vi har fundet ud af, at vi ikke skal ind på Filmmuseet. Vi skal starte med. Det er først kl. 13.20, så nu skal vi gå rundt i Berlin, hvor alle butikkerne er lukket. I 3 timer. Fed dag! Nu skal vi ind i Mall of Berlin, som vi håber ikke har lukket. Nu skal vi på Starbucks. Yay! Yay! Living these one out lives with shattered hearts, baby, it's not enough. Without us, maybe I didn't do enough. Det er hyggeligt. Ej, det her, det er optur. Nu er vi endelig færdige på fucking lorte filmmuseum. Jeg ville være død sidst, fordi han var så kedelig her på ham der. Men nu er vi ude, og vi har ordet. Og alle er glade. Nu skal vi ud og have noget at spise. Det skal i hvert fald, fordi jeg er ordret sulten, ordret tørstig. Nu skal vi ud og spise sammen med andre piger. Vi lige smutter noget med nu. Hej. Og spise. Vi skal ud og spise nu på Alexanderplatz. Og nu skal vi med en urban. Ej, hvor er det fedt at være i Berlin. Milka, Oreo, bye. Det er ikke særlig kønt. Det er skægt. No. Ligner du lige på et hospital, fordi det er en hospital, tænker du har sådan en ting der på. Men det er også. Ej. Så kommer Line også bare. Hvorfor må jeg ikke være med? Så overtager Line vloggen her. Og du kan lige tabe kameraet ned i toilettet. Så bliver Anna sur. Godnat. Godnat.